to i det kollektive opspil. Ukraines hold, der er en række nye navne på vej i ukrainsk fodbold. Det går ikke så særlig godt for dem på landsholdsplan. Men de har en stjerne over dem alle med nummer 7, Shevchenko. Han er i billedet her. Hans fødder er i hvert fald. Spiller til daglig i AC Milan sammen med Jon Dahl. En meget komplet fodboldspiller. Han er bevægelig, han er skarp i afslutningerne, og han er hovedstødstærk. Det er virkelig en klasseforward. De forsøger at udnytte her, og indtil videre har ukrainerne også givet plads til vores backs. Bølund kommer lidt på mellemhånd. Det er Shevchenko, der stormer i stedet. Han får hjælp fra Hushev. Shevchenko stadigvæk. Koldrup er derude. Og det vi kan håbe lidt på er, at det er en enmands her. At han vil så meget selv, Shevchenko. Det tvivler jeg ikke på, at det tror jeg ikke, han vil. Altså, han har også sagt, med det her ukrainske hold, vil han ofre sig for det. Man kan godt sige, at han er en stor stjerne i ukrainsk fodbold. Selvfølgelig kan man godt stå op på træningsbanen i Vedbæk, men der bevæger forsvarsspilleren sig ikke på samme måde, som de gør i sådan en kamp her. Men det bliver også en svær kamp for Jon, i og med, at Telving. Og Jon Dahl på spil. Ja, det er udmærket presse. Godt indkast fra Gravesen, som Grønkjær forsøger at forlænge. Grønkjær. Og det er Martin Jørgensen. Ja. Herlig mål. Herlig aflevering helt over fra Grønkjær. Martin Jørgensen. 8,5 minut. Og lige det, der skal til, også fordi vi er direkte i vores spil. Grønkjær, han venter ikke. Han spiller ind i det farlige område. Og der er både Peter Madsen, som så bliver blokeret. Man ryger videre til Martin Jørgensen. Kommer godt ind på bagstolpen. Der var noget af den vekselvirkning mellem henholdene og så det pågående spil, som direkte spil, som vi har her. En flot spark ind, svær vinkel. Og Peter Madsen tager slagsmålet inden omkring straffesparkspletten. Godt spark ind, Martin Jørgensen. Hans 9. mål i landskamp nummer 55. Ja, det giver helt nye aspekter. Hvad vil Ukraine nu? Er de tilfredse med 0-1? Hvilket selvfølgelig være en... det vil være en skål for fodbold, hvis man kommer og siger, at vi gerne vil tabe 1-0. Vi håber, at de kommer... Niklas Jensen. Ja, okay. En nyt danske. Der er han dømmer målspark, Ursmeier. Og de appellerer for hands, de danske spillere. Ja, der var også hands, men det var ikke forsætligt. Ursmeier med den meget store erfaring. 89. 20. internationale kamp. Koldrup kommer en anelse for sent med sit indgreb. Og det er meget godt, at Niklas Jensen kommer ned og får blokeret den for net. Martin Jørgensen. Jon Dahl. Ja. Det er altså godt nok. Der er liv i det, og der er masser af selvtillid på det danske hold. Ja, der er kommet flow i det, efter den scoring. Det kan også være, at de taktiske bånd, de begynder at smuldre lidt for ukrainerne. Hvad skal Niklas med? Udenom. Så skal Niklas Jensen med der. Han kommer. Martin Jørgensen. Martin Jørgensen. Sparker. Han bliver hård og lidt bag om ryggen på Peter Madsen. Det er meget stille og roligt for Helveg der. Synes jeg nok næsten lige på kant. Det er og en pragtfuld tur fra Jesper Grønkjær. Jeg synes, han er okay. Spillerne er for langt fra hinanden. Så Shevchenko. Altså, for det er en kamp, den kan vi lukkes med den næste scoring, så er den lukket. Så har de... Ja, den er godt nok inde i det lille felt, og den ser lidt godt nok langt tilbage, ukrainerne på banen. Der er det Jon Dahl Tomasson inde i feltet. Peter Madsen. Og så skal Niklas Jensen med igen.
Den ligger godt til Peter Madsen. Jøj! Det er godt set, godt spillet, pragtfuld aflevering. Ja, flot. Flot. Kæmpe chance. Ja, det må vi sige. Det er en af dem, som bør give mål. Nu bliver det lidt for nonchalant. Nu er de 3 mod 4. Og Helveg får selv reddet den ud. Pludselig en mulighed, der opstår til ukrainerne. Ikke fordi de selv skaber den, men fordi nogle af de danske spillere tager det lidt for roligt. Igen synes jeg, at danskerne ligger lidt for langt fra deres ukrainske modstandere. Shevchenko. Så er der pludselig en mulighed der til Hushev. Ja. Det er meget godt, han ikke stikker højrepoten frem. Vorobaj. Det er fremragende aflevering. Hushev her. Og igen synes jeg, at danskerne ligger for langt fra deres direkte modstandere. Det er en naturlig konsekvens. Danskerne, Martin Jørgensen, og en lang sur tur, som giver et gult kort til Hushev. Han må også godt have en øjne af chancen. Han har været en af dem, som Martin har været en af dem, som har skabt vores chancer. De få, der har han været indblandet i. Han har spillet mere direkte end Martin Jørgensen væk fra Stavstjak. Dansk frispark. Og uden for billedet har Thomas Gravesen taget fat i bolden. Det er hans frispark. Han er godt nok flyvende, Martin Jørgensen. Ja. Her i parken. Og et godt spark fra Thomas Gravesen. Fremragende spark. Ja, godt spark. Men målmanden er også på sin plads. Det er det, Jørgen han skal dække. Så hvis den går ind, så er det et lille drop. Nu kommer Grønkjær, det er på spil. Niklas Jensen. Frispark til Grav. Altså, det er velkendte temperament, som kommer over i en situation, hvor det slet ikke er nødvendigt. Ja, de kender jo godt. Man kender vel sin Det er meget kort lunde. Det er det. Det er det. Og den der, det er ikke et lille klap på skulderen. Nej, han er fattig. Peter Madsen. Prøv bare. Ja, det er ikke så tosset. Et ukrainsk hold, og bør også kunne det. Gravesen. Man skal ikke regne med at have bolden ret meget på egne fødder. Til gengæld skal man være vågen, når chancen opstår. Shevchenko frem mod Vorobaj. Og så kommer der altså pludselig en mulighed til ukrainerne, hvor der ikke bliver taklet fra den side. 1, 2, 3, 4, 5 danskere står der. Og en ukrainer, der afslutter. Stor teknisk fejl af Per Krøldrup, som tillader frit skud. Og det er det. Det giver lidt chancer væk. Grønkjær, Martin Jørgensen. Ind i banen og dybt til Jon Dahl. Ingenting, siger Ursmeier. Skidt aflevering. Gravesen. Den direkte vej. Peter Madsen, det er godt spillet.
Jon Dahl kommer til. Martin Jørgensen. Forsvar. Vi har lige en ukrainsk spiller, som vi kan se det på billedet her, der tilsyneladende fik afslutningen lige i ansigtet. Den der fra Martin Jørgensen. Lige på kæben, simpelthen. Gusin. Gravesen. Jon Dahl offside. Noget så sjældent som et ukrainsk hjørnespark efter 10 minutter. Helt op på midterlinjen, og det betyder så, at der er affolket dernede. Men er det nok? Det er det ikke. Sikke en scoring. Sikke en passivitet i det danske forsvar. Gusin har scoret, og de scorer så sjældent, det ukrainske landshold. I de 5 kampe, de har spillet i 2004, har de lavet det sølle-mål. Nu laver de altså et mere. Prøv lige at se, hvor meget plads han egentlig får lov til. Gusin har udlignet. Ja, det er en... Der bliver vi fanget i vores egen satsning. Og det kan så være beundringsværdigt nok, at vi vil op og score det andet mål. 1-1. Chok i parken. Og det stiller lige pludselig nye og større krav til det danske hold. Martin Jørgensen. Gravesen. Han skal herud. Shevchenko. Vodobaj. Shevchenko kommer med i rasende fart mod fjerneste stolpe. Den er ved at snyde Thomas Sørensen. Det er et dansk hold, der er rundt på gulvet i øjeblikket. Fuldstændig. 1, 2, 3, 4, 5 spillere over midten, faktisk. Ja, på det tidspunkt, hvor de afslutter. Vi er blevet rystet af det mål, og at vi har lullet os selv i søvn. Og 2 mand, 2 ukrainere, går op og skaber et utroligt farligt angreb. Danskerne kan lige få sig en lille puster, mens ukrainsk hjørnespark. Og det er der, vi har 3 op ved midten. Og de kommer til en afslutning dengang Vorobaj. Madsen. Det er Grønkjær og dansk hjørnespark. Frækt spil af Priske. Og der ser vi igen, der har vi lidt tempo i vores angreb. Så kommer vi altså ned bag det ukrainske forsvar og kan blive farlige dernede. Thomas Gravesen. Forsøger nu at spille lidt med. Jon Dahl. Han laver frispark, siger Osmar. Jeg tror, den er god nok. Han er bare en lille smule længe om det med fløjten. Ja, som om Thomas Gravesen også har fået besked på at spille lidt mere direkte. Forsøger nu at lægge nogle bolde op bag forsvaret. Næsten på Ukraines banehalvdel. Thomas Sørensen. Så skal han afsted, jo. Niklas Jensen. Jon Dahl. Ja, de har fået meget lyst til at spille med nu, Ukraine. Vodobaj kommer igen. Og Gusin, som selv bad om at komme ud fra lederbanen. Matykin ind i stedet.
Claus Jensen. Peter Madsen. Claus Jensen. Ja, stadigvæk Claus Jensen, der bliver en mulighed, men så kommer Sjokovski. Kommer Martin Jørgensen der bag om det ukrainske forsvar. Overfor Rusol. Niklas Jensen. Claus Jensen. Niklas Jensen. Martin Jørgensen. Det er okay, dansk spil. Fremragende. Endelig går Niklas også med i spillet. Fremragende kombination, og Martin Jørgensen kommer altså rigtig meget fri. Godt nok ligger han til hans venstre ben. Men på det her niveau. Godt. God træk fra Claus Jensen. Det er en god aflevering. Det er lige før. Hvis den passerer. Godt dybdeløb fra Jon Dahl. Martin Jørgensen. De kabler afleveringen. En udskiftning hos Ukraine. Sakar Lojka kommer ind i stedet for Husjev. Målscoren. Undskyld, det var det ikke. Det var Husjev, der lavede det, men det er i hvert fald ikke nogen ukrainske forsvarsspillere. Gravesen tager sig af det. Det er lidt bedre, det der. Og Peter Madsen, der appellerer. Martin Jørgensen. Den kommer for tæt. Fra engelske Bolton, hvor han har lavet 3 mål i 4 kampe i denne sæson. Og altså ikke nogen stor aften for Peter Madsen. 3-målsskytten for landskampen mod Polen. Ja, lad os få nogle bolde ind i feltet. Henrik Tømmer. Og Priske. Ja, tvær. Pas. Hold da op, hænger. Shevchenko. Udmærket helvede. Det var en skuffelse, da Danmark tabte til Bosnien herinde i EM-kvalifikationen. Det eneste onsdag, men der har Danmark fri. Og Ukraine skifter ud igen. Ind kommer Radchenko. I stedet for Vorberg. Henrik Tømmer. Og så er der pludselig en mulighed for Claus Jensen. Og har vi Shevchenko over for Thomas Helveg. 3 minutter igen. 1-1 er selvfølgelig ikke nogen katastrofe. Det er bare en skuffelse. Claus Jensen, det er et godt lille fikst træk, han tager der, og så bliver Jon Dahl bremset. Der er der ikke tid til at stå og kigge. Claus Jensen. Sådan, ja. Korski ud og bokse. Frisbak. Og så får vi den sidste gyldne mulighed. Ind med Krøldrup. Alt frem nu. Og Gravesen skal spille spark det. Det vil næsten være. Det var Martin Laursen mod Rumænien. Hvad med Krøldrup? Ikke så tosset det der. Tæt på fra Jon Dahl, tror jeg det var. Slut
i parken, og et stort resultat for ukrainerne. Stor skuffelse, som man kan høre det. Det er ikke kun Urs Meier, der pifter. Det gør mange af de 36.000 også. Dansk skuffelse med uafgjort her. I en kamp med skruelåg. Vi kunne bare ikke rigtig lige dreje det rundt der efter de 20 minutter, vi havde, hvor det kørte rigtig godt.